Fuck et lortespil. Velkommen til Diablo 3, eller som jeg kalder det, fucking Diablo. Diablo 3, jeg kalder det egentlig bare Diablo, fordi så ved folk, hvad man snakker om, det er lidt nemmere. Så, nu har jeg ikke headset på. Nu spiller jeg ikke Diablo. Nu spiller jeg Diablo. Jeg har altid været sygt fan af menuer. De giver mig stive nipples. Hvad fanden er det her for en hovedmenu? Altså, jeg fatter ikke skide. Det giver mig slap nipples, du ved. Lange nipples. Sådan nogle lange, våde nudler, der nærmest er tørret ind igen, og så hænger de lidt, det ved jeg ikke. Hvor kommer jeg fra? Nå jo, nipples. Anyway, så lad os lige prøve at lave en ny karakter. Man kan lave en barbar, en crusader, en nun, Demon Hunter, en brasiliansk karnevalsdeltager, og så selvfølgelig en eller anden gypsy killing, der har en spåkugle i hånden. Og hvis jeg lige flytter kameraet lidt. Fly on the wings of love. Hernede i hjørnet, der kan man vælge hardcore. Og man ved gypsy killinger, de kan lide det hardcore. Så kan man også vælge sæson. Det er hvis nu gypsy killing, hun har sit mundlige. Du ved, hvis de flåede tomater bobler over. Rødhætte kravler ud af hende. En rød blæksprut født med genfejl kravler op, og nu spytter den rødt blæk ud den tid på måneden-agtigt. Anyways, hvor kommer vi fra? Nå jo, nipples. Der er mange forskellige builds i Diablo. For eksempel så er det her et build, der hedder Earthquake. Jeg kan lige tage en bit af rift for at demonstrere det. Det er en af de lidt sjovere builds, hvor det handler om at hoppe. For hver gang man hopper, så kommer der et Earthquake. Så man hopper, så hopper man lidt mere. Men så når man kommer lidt længere hen, så hopper man så igen, godt nok. Hop, hop, hop. Og så nogle gange, så glemmer jeg, hvad jeg skal, men så kommer jeg i tanke om, nå jo, hop. Men heldigvis, så findes der også mange andre spændende builds. Som for eksempel det her build, hvor man bruger Raycors set item. Og det handler om, det er, at man skal charge ind i monsteret. Det er langt sjovere. Prøv at se. Charge og charge. Nice, ikke? Charge, charge. Og så når man har gjort det et par gange, så skal man faktisk charge igen. Charge, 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 charge. Men altså hey, uden pis, så er der også rigtig mange gode ting ved Diablo 3. For eksempel, hvis man køber deluxe-udgaven af det, så får man nogle nye kort i Hearthstone, eller man får et nyt pet i World of Warcraft. Så man kan sige, Blizzard opfordrer dig til at spille nogle af deres andre rigtige spil, fordi de godt ved, at Diablo er fucking lort, så det skal de det mindste credit for. Det mindste så er Diablo en rigtig god spilleoplevelse. Langt eventyr, hvor man opnår masser af oplevelser. Godt gameplay, og man fornemmer virkelig, at man er en del af den her dæmoniske verden. Og her imens jeg har snakket, så er jeg så stedet 26 levels. Man kan sige, at det er en mindre designfejl, men der er også andre gode ting. Men Diablo er meget ligesom 6. Det handler om udstyret. De mest almindelige items i Diablo, det er de blå, og de er rare. Så findes der magical rare, som er de gode items, og så findes der de sindssygt sjældne items, legendary, som er de brune. Glæden, når man endelig finder det her legendariske item, og der popper sådan en søjle, eventyrlig lys frem, og endelig får man det her item, man har farmet efter i en måned, og de dropper så sjældent, og jamen, det er simpelthen så dejligt en følelse. Sådan en boss som den her, jamen ham kan man jo være uheldig, man skal dræbe 1000 gange, før han bare dropper et enkelt legendary item. Lad os se, om vi kunne være heldige, at han dropper så lige 5 den her gang. Men de er normalvis sjældent, kan man sige. En lille upside ved det her spil, det er, at NPC'erne i spillet, de er pænt klar på at snakke. For eksempel ham er Neck the Brawler. Hey Neck, jeg havde tænkt lidt på, om jeg skulle være sammen med hende her Enchantress, der står hernede, men jeg bare hørte, at hun har pænt meget klamydia, og jeg vil helst ikke ødelægge mit nye gear, jeg lige har fundet. Afraid of damaging your armor or weapons? That won't happen over there. Det er sgu da meget cool, men jeg har da bare ikke lyst til at dø, hvis hun er sådan en fucking sygdomscontainer. No one even dies. Disappointment, really. Nå, okay.